Uffe her, Unibet Expert TV-studie. Vi skal have noget NFL-spiltip her til spille uge 3 fra vores faste NFL-ekspert Jesper Elming. Og Jesper, han er med mig. Jesper, Titans, de var jo i en af sidste uges helt store overraskelser, da de besejrede Detroit. Nu spørgsmålet så, om de kan gentage succesen, når de møder Oakland Raiders på hjemmebane. Det kan de ikke. Det kan de ikke. Det er det helt korte svar. Altså Titans, de vinder ikke på søndag. Jeg var meget overrasket over at se dem vinde over Detroit i søndags. Men to kampe i træk, det er for meget. Altså, ej, spørg til side. Titans er ikke, jeg vil ikke sige, det er ikke noget godt fodboldhold, men det er i hvert fald ikke blandt de bedste fodboldhold i NFL. Og Raiders er på vej op. Altså, det så vi allerede sidste år. Og de har nogle superstjerner på det her hold. Ja, de tabte søndags, men jeg er sikker på, at når de kommer til Tennessee på søndag, så er det dem, som trækker sig sejrsrigt ud af kampen. Ja, så når man kigger på Raiders, Jesper, de har jo tidligere haft problemer, når de har skulle rejse fra vestkysten, hvor de jo altså bor, og så overspille på østkysten. Er det stadig et problem for holdet, som du ser det? Det er rigtigt. Oakland Raiders har haft store problemer tidligere, når de rejste hjemme fra vestkysten og skulle helt over til østkysten. De havde faktisk en stime på flere sæsoner, hvor de ikke vandt hver gang de skulle rejse. De havde tre tidszoner væk fra Californien. Men den stime, den brød de sidste år, da de havde faktisk tabt 16 kampe på østkysten i træk. Men den stime, den brød de som sagt sidste år. Og det er ligesom om, at Raiders er ved at komme ud af den gamle Raiders spændetrøje, hvis man kan sige det sådan. Altså, de laver ikke flere, de laver ikke lige så mange dumme fejl, som de gjorde engang. De selvdestruerer ikke lige så meget, som de gjorde engang. Det er nogle bedre personligheder, de har på det her hold, end det var tidligere, hvor det var nogen, der havde lidt knald i låget. Jeg synes, at det efterhånden er et Raiders-hold med stort potentiale, der er her. Oddset i den her kamp på Raiders er faktisk ret godt. Og jeg ved ikke, om det er fordi, at de spiller på østkysten, at man har valgt at oddsætte det på den her måde. Men Raiders giver altså over 2 i odds for en sejr. Så det er helt klart min anbefaling herfra at satse på Raiders. Så vidt er altså Jesper Elmings vurdering af kampen her mellem Tennessee og Oakland. Husk, der er flere spilforslag fra Jesper her på vores hjemmeside.